Velkommen, og så vil jeg bare lige fortælle jer, at grunden til, at vi kalder det, det er jo fordi, det her det ligger sådan i forbindelse med vores test management netværk. Og grunden til, at vi holder det, er fordi, vi er tilsvaret som ny facilitator, og vi derfor ligesom har fået et nyt indspark i netværket, og der er vi rigtig glade for, at I kan komme i dag og vil være med til at og støtte op om netværket, som bare er indenfor. Og derfor så er selvfølgelig også en del af det, og selvfølgelig også, at vi er interesseret i at høre, om I så bagefter har lyst til at deltage i det her netværk på det længere sigt. Og hvis der er nogle spørgsmål omkring det, som rent praktisk, så kan I tage med mig, eller I tage med min medicine, som sidder dernede. Og så vil vi også overlade alt det faglige til Bitte, som har styr på det. Vi sidder jo bare som sådan en backend-funktion i dansk IT og sørger for, at det hele kører fuldstændig på skinner, mens det er fagligheden, der ligger hos jer, der har styr på det og med Gitte i front. Så med disse ord vil jeg byde velkommen til Gitte, ikke blot til mødet her, men også til facilitator. Og om ganske få minutter, så ankommer hendes søn også. Han kom der. Prøv at høre ham. Jeg havde ikke navnskilt på det. Men så de vil lige give jer et indspark i forhold til det oplægte Eurostar, og så har vi hørt byde jer ind til diskussioner også, så I ligesom får lidt en følelse af, hvad vil det sige, og sidde og spare lidt i det her forum. Og det håber jeg så, at I vil være med på. Med disse ord vil jeg overlade scenen. Jo, tak. Mens der var en klap, så er det så bare lidt fra teknikken. Der har vi også streamet via webinar i dag, så der er lidt, der lytter på. Og så allersidst vil jeg selvfølgelig det her om, inden I går og evaluerer, der vil jeg gerne lige fortælle, hvordan I gør det. Helt ja. Yes. Ja, nu kommer den jyske accent på banen. Jeg kan godt høre, det er sjovt, at jeg bliver om muligt endnu mere jysk, som jeg kommer til København. Svider bare over, mand. Du skal lige dampe af. Der er fuld spurt på hovedbanegården. I dag der har jeg egentlig blandet to forskellige dele. Dels som du sagde, at vi har lovet at genbruge, altså genkøre vores præsentation fra TITSU i Eurostar. Men også sådan lige en hurtig refleksion over, hvad var det egentlig, jeg synes, hvad var det, jeg tog med hjemme fra Eurostar? Jeg kan jo ikke sige, om Eurostar generelt kvæg, at der kører fire parallelle spor hele tiden, men der er andre tilstedeværende, som også har været med, som måske også kan spille ind. Men der var nogle trends, kan man godt kalde dem, men i hvert fald der var ligesom nogle grupperinger, nogle overordnede temaer, som jeg synes, der gik rigtig meget igen, som jeg også tror kommer til at spille meget ind i den kontekst, vi er i. Jeg prøvede at tage mig i går aftes, og så prøvede jeg at tage alle track sessions, så om jeg kunne putte dem i nogle kasser, og finde ud af, hvad var det egentlig for nogle emneområder, som vi var igennem i løbet af ugen. Og den er egentlig fyldt allermest i læring. Dels hvordan vi lærer, og meget omkring det kontekstdrevne, men også det her med at i det hele taget at lære af sine erfaringer, og hvad er det for noget læring, der skal til i de roller, vi nu har, og med den teknologiske udvikling, der er i dag. Så var der sådan, du ved, den blandede bolsjer af diverse, alt fra root cause analysis til test management, risk visited, generelle testemner, men også noget af det, jeg synes, der var rigtig spændende, og som der var meget fokus på, det var omkring sikkerhed. Cyber security, software security. Det er jo en kunstart, som mange af os ikke sådan rigtig har inde i ryggraden. Men det er en, som jeg tror, vi måske er nødt til at skal til at kigge noget mere på. Så havde robotics også sin plads, og der var lidt omkring kultur, lidt om agile. Jeg kan ikke komme igennem en konference i dag, uden at ramme en eller anden form for agile i en eller anden afart. Men også at kende din kunde. Den hænger selvfølgelig på en eller anden måde sammen med i det her tilfælde også med et aspekt af agile. Men generelt var der var en ung mand, og lige nu der er hans navn helt væk, jeg kommer tilbage til, som fortalte om nogle tricks til, hvordan man kan få bedre forståelse for sin forretning og for sin kunde. Og når han siger kunde, så er det altså end user. Det er ikke kontraktafdelingen, men det er dem, der skal bruge systemet. Og det der med læring, det var meget den her med, på mange måder at lære om. Det vil jeg komme ind på lige nu, for det er noget, det vi gør lige om lidt, Christian og mig.
Men så var der også en der præsenterede lidt og snakkede lidt omkring grafisk facilitering. Og det kommer vi faktisk ind på næste gang til et møde, fordi det var nemlig en morgen fra Frankdata, der var inde og fortælle om, hvordan de har ændret deres måde at undervise på til i højere grad at være funderet i grafisk facilitering frem for Death by PowerPoint. Hvilket jeg synes, det er en rigtig, rigtig god idé. Men også den her snak omkring, at der er jo andre måder at lære på end kurser og workshops og grafisk facilitering, men også gennem at teste. Så de kontekstdrevne med omkring pærtest og omkring de forskellige aspekter af exploratory test var også rigtig stærkt repræsenteret. Og det jeg kan se, når det jo mere man kommer rundt, og jeg tror, Søren har nok også den samme oplevelse, at det fylder mere og mere det her kontekstdrevne test, altså exploratory. Og de mange aspekter, der er af at lave kontekstdrevne test. Og på godt lyst, så tror jeg, det kommer fra view. Det er ikke noget, der forsvinder igen. Og det er også noget, der er grundlæggende rigtig, rigtig vigtigt, at vi lærer noget mere om, fordi det hænger jo løst sammen med at kunne teste i en agil kontekst. Nå ja, så var der to mærkelige fra Jylland, der fortalte noget om to generationer. På sikkerhedsfronten, der tror jeg, for mig, det var også det indlæg, der fik flest point for min, eller bedste score for mig på hele ugen, det var Ben Simo fra USA, som fortalte historien om healthcare.gov, altså den webplatform, der blev lavet i forbindelse med deres sundhedsreform derovre, sygesikringsreform. Og det sjove er jo, at hele hans historie tager jo ind ikke bund i, at han havde ansvar for testen. Han var bare en farfar, der gerne ville ind og finde ud af, om hans barnebarn kunne få en syge, sygeforsikring. Og så åbnede han en Pandoras æske, da han så begyndte at forsøge det. Og jeg synes, en af de ting, der virkelig stadigvæk hænger fast for mig, det var, at jeg tror, det var i den første uge, der var der altså dagligt 250.000 besøgende på den her site. Man havde estimeret, at der nok ville være 60.000, og man havde testet med 11 uger. Hvordan tror jeg selv, det gik, da de så åbnede op? Der gik jo for mig, nogle mennesker synes, at man gik der uger, før man kom så langt, at man var kunne en uger. De her samtidig, der havde de lavet det fuldstændig vanvittige setup, at du skulle registrere dig efter alle kunstens regler, inden du fik lov til at komme ind og kigge på, hvad muligheder der var. Og hvis du så fejlede den proces, hvad du gjorde på grund af performance, så kunne du ikke bruge din mailadresse mere. På en eller anden måde, så blev den gemt et sted. Så folk, de var jo ude og oprette x antal nye mailadresser, for at kunne gå ind og se det her. Men hele den her historie om 55 vendors, 55 leverandører var der til for at lave det system. Og ingen ejerskab, ingen central ledelse, ingen ansvarstagelse. Og en dato, man havde det der med, at det skal være klar til den 1. oktober, der var bare ikke nogen, der vidste hvorfor. Fordi lovgivningsmæssigt, der var ikke noget om, at det skulle være færdigt 1. oktober. Nogen har på et eller andet tidspunkt sat en dato. Og så skulle man, og der var en vis teste, men det havde vi ikke tid til, fordi vi skulle være færdige til 1. oktober. Og så var det så, der var en, der spurgte, jamen, hvorfor den der 1. oktober, det var der ingen, der kunne forklare. Så en masse mennesker, der løber i som gale i en bestemt retning efter en dato, som ingen ved hvorfor. Det var, men hele sikkerhedsaspektet, og faktisk også, hvor lidt IT-viden du behøver at have, altså teknisk viden du behøver at have, for at kunne opdage nogle af de her sikkerhedshuller, der var. Det var sørme en eje-åbner for mig. Så nogle små detaljer. I ved alle sammen, når I opretter en bruger, så får man det her med, I får lige 5 sikkerhedsspørgsmål. Hvad hed mit første kæledyr? Eller hvad hed min mor? Og der sagde han, det første ting, du skal tænke på, det er, can my ex answer this question? For hvis din ex kan besvare det her spørgsmål, så er det ikke et sikkert spørgsmål, for så kan de også logge ind. Så det her med at tænke over, hvad er det for nogle sikkerhedsspørgsmål, man laver? Den der detalje med, når I sidder og kigger, når I logger ind på en site, og I ser, hups, nu er jeg i HPPS, nu er vi inde i et sikkert område, vi begynder at navigere rundt og lave ting og sager, og lige pludselig så hoppede man rent faktisk ud og blev fra HTTP til HTTPS til HTTP, så man gik fra at være krypteret til ikke krypteret, sikker til ikke sikker, i flowet. Fuldstændig usikkert. Ens username og password var tydeligt oppe i URL'en.
Det behøver man altså ikke være tekniker for at opdage. Altså, i search-feltet. Prøv at gå hjem, hvis I har en webapplikation, hvis I har et søgefelt. Prøv lige at starte med at gå ind i det søgefelt, og så sætte en semikolon og se, om den tilbyder jer nogle SQL-kommandoer. Han gik ind i search på healthcare.gov og satte bare semikolon, som jo er første del af den, når man skal skrive en query. Så fik han listet alle de forskellige SQL-injection-ting, man kunne spørge en SQL-database om. Så var det jo bare at sætte i værk. Så der var ingen beskyttelse overhovedet. Så det var virkelig, det var rimelig rystende. Og så var der også, nu kan jeg ikke huske, om jeg tog dem med. Jo. Dan Billing havde et andet track session. Den gik både Christian og jeg ind til, og den blev vi faktisk så begejstret for, at vi endte med at indfange ham inde i Expo'en bagefter, for at få nogle tips og tricks til, hvor vi skulle hen og lede, hvis vi gerne ville lære noget, hvis vi gerne ville starte op på det her. Så det fik vi lidt med, men en af de ting, han sagde, det er den her. Prøv at gå hjem og taste den der. Så får I et felt, der en website, hvor I kan indtaste jeres mailadresse. Og når I så trykker på knappen, så kan I konstatere, om jeres mailadresse er blevet leaked, om den er blevet kompromitteret. Jeg kan fortælle, at min er kompromitteret 2 gange. Har du tjekket din? Jeg ved tilfældigt. Ja, 6 gange for din. Ja, min society-arbejdsmail er kompromitteret 1 gang, men Capgemini society, det var simpelthen for langt ind i gad, så den er ikke kompromitteret endnu, så hun rammer for lange mailer. Nej, jeg tror, det var et tilfælde. Men prøv at gå hjem og se. Jeg synes, det er farligt. Men Dan Billing, han havde sådan lidt af en checkliste. Er sikkerhed, eller tænker på sikkerhed i sin software. Og må kunne bade. Og sørg for at adressere, om de kan eller ej. Kendt en stack, hvad er det for et system? Hvis du har en eller anden stor systemlandskab, og hvad kan man på de der platforme, også sådan rent sikkerhedsmæssigt? Hvad for nogle sårbarheder har vi? Power Object Skills var sådan den, som vi adresserede efterfølgende ved at lave et frontalangreb på at vinde i Expo'en for at få nogle tips og tricks. Men det er jo, der eksisterer faktisk også certificeringer og formelle kurser ud i software security. Der er også ethical hackers og jeg ved ikke hvad. Der er mange formelle uddannelser, men der er også... Og nu, lige nu er hans navn væk. Kan du huske mig hernede, ham med websiden? Troy Hunter. Ja, Troy Hunter. Han har en website og en blog, og der er også, så vidt jeg husker, gratis kurser i. Så hvis man har lyst til lige ligesom at få et kickstart og finde ud af, hvad delen af det der software security noget for noget, så er det et godt sted at gå hen. Det her, det er så ligesom den cyklus, man kan sætte i gang. At man starter med at scanne over en længere periode og kigge i sin log, og det her det er det, man gør med sit tool. Man begynder at tjekke, hvad er det så, jeg får ind i min logfil og begynder at udforske. Han gik ind i detaljen med, hvordan man gør. Det vil jeg slet ikke forsøge at gøre mig klog på, for det er jeg ikke klog på. Men jeg kan også rigtig godt lide den her, vær lejlighedsvis ond. Og det handler ikke kun om negativ test, men det handler om at definere onde user stories. Det handler om at tænke i testscenarier, tænke hacker-mindsetet. Hvis jeg var en hacker, hvad var det så, jeg gerne ville ind til? Kan vide, om jeg kan komme det? Og også gør det ikke alene, den her med at have en at spare med, og gør det som en pair-testing, er også noget af det, der er godt, fordi det kræver altså meget, meget observation at holde øje med. Det er tit små detaljer, som gør, at man opdager, om det er sikkert eller ej. Og så er man også med at være beslutsom. Men Dan Billing havde en rigtig god præsentation. Jeg tror, ud over min tutorial og så Ben Simo, så tror jeg faktisk, det her det var den, der gav mig sådan ligesom den største eye-opener, hvor jeg tænkte, det der, det er jeg simpelthen nødt til at lære om. Det er jeg nødt til, fordi det er noget af det, vi aldrig prioriterer, og det er noget af det, vi burde, fordi vi er jo for solen online alle sammen. Alle vores systemer er næsten efterhånden.
Så var der noget med Agile Transition. Der havde jeg en hel deres tutorial med en herre, der hedder Fran O'Hara. Jeg vil ikke gå ind i detaljen med den, men den var meget om det her med, der er mange, der, jeg ved ikke, om I er i virksomheder, men jeg har i hvert fald mødt virksomheder, der siger, at nu, altså, vi skal være agile, så per 1. januar, så er vi agile. Men det er man jo ikke, for agile er jo en rejse. Du bliver aldrig færdig med at være agil. Du kan aldrig sige, så tjek, nu er alt opfyldt. Det er sådan en, det er en del af agil er jo netop kontinuerligt at forbedre sig. Og så det der med at få det ind som en del af sin kultur. Den her er også en af den, jeg oplever mange, de sparer på. Agile transition, det kræver træning. Og træning er ikke nødvendigvis formelle kurser, men det kan det være, selvfølgelig kan det det. Nu, vi har lige stået og diskuteret om certified agile tester her lige før, som vi jo synes er guds gave til menneskeheden for agile tester, men generelt, at ens ledelse, at ledelseslaget også forstår, hvad vil det sige, at vi er blevet agile? Hvad vil det sige, at vi skal være agile? Hvad for nogle krav stiller det til mig? Hvad for nogle krav stiller det til mine medarbejdere? De forskellige områder, og stav kan jeg heller ikke, kan jeg se, tester til stede, jeg sad og ventede på, at der var nogen, der pegede på min stavefejl, sorry. Men at vi også har nogle specialer, dels selvfølgelig Product Owner og Scrum Master, men også at vi i vores kontekst, at de fag, vi nu har, måske kræver noget mere uddannelse, fordi vi skifter. Det var en sindssygt god tutorial, dem blev så vist øvrigt også kåret som konferencens bedste. Han er virkelig, virkelig dygtig. Kend din kunde. Den her, den rystede mig, de tal, han startede med at slynge ud. Han startede faktisk bare med at lave sådan en med håndsoprækning. Vi skulle alle sammen starte med at have hænderne op, og så sagde han, hvor mange af jer har talt med jeres kunde den sidste uge? Hvis I har det, så må I gerne tage hænderne ned. Den sidste måned, den sidste halvår. Og så sidst, så sad der et par stykker, som aldrig nogensinde har talt med deres slutbruger. Ikke? Og det havde du jo blandt andet, ikke? Fordi de systemer, som I arbejder med, der ser I ligesom ikke en... Vi arbejder med commercial officials, så vi snakker ikke. Nej, der er et led imellem. Men 47% taler aldrig med deres slutbrugere. Hold nu fast, hvis vi som tester skal teste, at brugeren får det, de har brug for, men vi aldrig snakker med dem. Hvordan delen gør man det? Altså... Og det samme, den her nede omkring, hvor meget der rent faktisk bliver brugt, den var så ikke helt ny for mig, men den er ikke lidt mindre rystende, at halvdelen af det software, vi udvikler, det bliver faktisk ikke brugt til noget. Det er kun 20%, der bliver brugt regelmæssigt. Og han tog så op, han er helt væk med navnet lige nu, jeg vil sørge for at få opdateret slides med nogle navne, så I kan gå ud og finde dem efterfølgende. Så I får lige en opdateret version af den her slides efterfølgende, så I kan gå ud og finde folkene, fordi de fleste af de her har blogge og hjemmesider og har også lavet whitepapers, så der er god læsning at hente. Men der er simpelthen lavet med en Maslows behovspyramide, men set med test- og kvalitetsbriller. Og det forfærdelige er jo, at rigtig mange projekter, de når jo ikke længere end her. De når til, at der er noget, vi får testet noget funktionalitet. Og vi får testet, at vi kan deployere og installere. Så er vi endda heldige, hvis vi når at gøre det inden. Ellers så holder vi vejret og prøver. Og så kan det også være, at vi har noget performance og security. Men rigtig mange er altså ikke over ved den, der hedder usable og useful. Og det kan man sige, det er jo et eller andet sted lidt bekymrende. Fordi det er jo der, vi finder ud af, om det er fit for purpose. Om det rent faktisk opfylder. Det er ikke det hernede. Her kan vi nok få styr på, om vi har opfyldt kravene. Men det er jo heroppe, vi finder ud af, om vi rent faktisk har adresseret de behov, brugerne har. Så vi er nødt til at blive bedre til at forstå vores brugere og komme mere i klins med vores brugere for at sikre, at vi ikke rent faktisk kommer højere op på den her pyramide. Så den synes jeg også var rigtig god. Og han havde så den her checkliste til idéer, og jeg skal lige skynde mig at sige, at AB det er ikke alfa-beta-test. AB-test i hans kontekst, det er, at de har mulighed for at sende software ud til en mindre gruppe af brugere, så nogen kører på det nye, og nogen kører på det gamle, og så kan man prøve af, hvad virker bedst. Får vi gode erfaringer med det nye, fint, så ruller vi det hele ud. Spanner og svogler brugerne godt, så lader vi være. Og så bliver vi på det gamle. Men hele den her med personas usability, de brugte det, de kaldte Super Tuesday, interne demoer, hvor de inviterede åbent hele virksomheden. Er der nogen, der har lyst til at komme og se, hvad vi har lavet den sidste uge? Så er I velkommen.
Og det kunne både være software, det kunne være review af design, prototypes eller designtegninger, det kunne være user stories. Og så kom folk og fik demoer, og man fik feedback på det med friske øjne. Så den synes jeg også var rigtig interessant, og også den her med hele tiden at huske for vores vedkommende. Husk nu hele værdikæden. Husk nu, at vi ikke kun tester funktionelt i siloer eller i små klumper, men at vi også får hele den der værdikæde, vi tænker end-to-end, når vi tester. Rick Marcelis, min hollandske kollega, holdt et indlæg omkring machine learning. Han havde en lille Mindstorm-robot med, som kørte i cirkler op på scenen. Den måtte dog stoppes, fordi det var en smule distraherende. Men det kunne han så også, fik han så stoppet som en del af præsentationen. Men den her med, at når vi skal til at teste machine learning og robotics, så skal vi godt nok til at skifte mindset. Fordi når vi tester normalt, så tester vi jo input, men vi tester jo også output. Når jeg taster det her ind, så får jeg det her ud. Lige med. Fint. Check. Vi er færdige. Det kan du ikke med robotics. Fordi det, de kan jo, machine learning, det er jo, at de lærer jo af at gøre ting. Det vil sige, de gør jo ikke nødvendigvis ting på den samme måde to gange i træk. Han havde et eksempel, hvor de havde øvet med en robotarm, der skulle lære at vende en pandekage. Og hvor de simpelthen fysisk tog fat i den første gang og viste den, hvordan bevægelsen var. Og han skulle også have en 12-14 gange, inden den rent faktisk snurrede rundt og blev på panden bagefter. Men den lærte, og der var ikke to af de forsøg, den lavede, der var ens. Så du kan jo ikke længere teste på, at den skal have, der er et lighedstegn, og det er lige præcis det her output, vi skal have. Vi kan verificere input. Og så skal vi til at begynde at kigge på det her med, jamen, har vi tillid til, at den lærer at tilpasse sig på den rigtige måde? Har vi tillid til, at den faktisk vil agere på den rigtige måde, når den kommer ud i live operations? Så vi skal måske også til at adressere nogle helt andre kvalitetsattributter, end vi er vant til. Den der med ethics lige pludselig, jamen, hvordan tester man det? Hvordan tester man etisk opførsel? Sådan en robot, nogle af de lidt klogere robotter, vi ser derude, er jo lige pludselig begyndt også at kan forstå vores ansigtsudtryk og kan aflæse, at de har jo ikke fået empati, men de lærer at aflæse vores ansigter, og dermed også, hvad for en følelsesmæssig tilstand vi er i. Hvordan tester man det? Stiller sig foran en robot og siger, hvad gør du så det, du skal? Ikke? Det er en helt ny udfordring. Jeg synes, altså, det er en mega spændende udfordring, men jeg har godt nok ikke svaret klar på, hvordan delen vi tester det der. Det er farver nye verden. Og den gav for mig meget stof til eftertanke. Jeg tror, der er mange af os, der var længe, inden vi kommer til at blive ramt ind i en situation, hvor vi skal teste robotter. Men det kommer jo. I den ene eller den anden afart. Det var egentlig mine refleksioner over Eurostar. Jeg synes det var en drøngod konference. Jeg synes virkelig, den var inspirerende og nytænkende. Ikke nytænkende som sådan, men der var nogle virkelig fremadskuende mennesker, der holdt præsentationer, så det var ikke bare her noget om testmanagement og testteknikker og testmiljøer og testdata, men også ligesom begyndte at få de der lidt længere skuende briller på. Og det tror jeg, vi er nødt til, hvis vi skal videre i det her program, og hvis vi skal kunne følge med den teknologiske udvikling. Og det er jo egentlig, hvad jeg vil sige om konferencen, men jeg vil sige, jeg havde jo et privilegie, det var jo, at jeg fik lov at opleve den her konference sammen med nogle herrer, der står og putter sig over ved døren, som jo så er den anden generation i familien, der nu er hoppet på testvognen. Og det, når jeg siger, det var privilegie, så er det ikke, fordi det var hyggeligt, ja, det var det også. Men jeg synes faktisk, det var interessant, fordi jeg har jo været i test i 21 år, og jeg ser test på en helt bestemt måde, og forholder mig til test på en helt bestemt måde, så det rent faktisk at se en del af konferencen og høre nogle af de ting, som rumsterer i nogen herres hoved, det synes jeg faktisk, det var også inspiration for mig, at jeg måske skal til at... nu kommer jeg med forsinkelse, kan jeg høre mig selv. At jeg måske også skal prøve at se på verden med nogle andre briller. Så det kan jeg kan roligt anbefale jer, hvis I har nogle aldersforskelle, også erfaringsforskelle i jeres teams og sådan noget, kom afsted med en, som er helt forskellig fra jer selv. Altså i hvert fald erfaringsmæssigt, ellers er han ikke altid helt forskellig. Jo. Det er virkelig givetigt.
Og når det er sagt, så tror jeg, at vi gør klar til at prøve at give jer den præsentation, vi havde på Eurostar. Men hvis I lige har brug for 2 minutter og få hentet nogle friske drikkevarer og sådan noget, så er det nu, mens vi lige roder rundt med teknikken. Du tager. Hva? Jeg har flyttet pilen, ja. Og sådan noget, fordi så slog det mig, at jeg som altid var så rundtrædt med at gå videre, at jeg ikke lige fik spurgt jer. Der var nogen, der havde nogle spørgsmål til det, jeg fortalte. Eller om vi bare skal hoppe videre. Nogen har nogle tanker omkring refleksion over det, jeg sagde. Nogen har måske nogle andre tanker. Så vil du sige, at det er næste år, at København er sikker med sig. Ja. Så det er lokal i Sønden. Ja. Så der er basis for at hjælpe sig larmen om på projektet. Men ellers så tror jeg, at vi vil prøve. Ja. Vil du bare have lov til at tage? Jeg tror, at man siger.
gør sådan med min præsentation, der er foran det kamera der. Eller den, det vente med mig. Det gør jeg bare. Tak, fordi jeg så står jeg med at række mig rundt og kigge bagud i stedet for det virker sådan. Det sjove er egentlig, at titlen på den her præsentation, den havde jeg egentlig, inden vi rigtig vidste, hvad det var, vi skulle, at vi overhovedet skulle holde et indlæg, fordi den dag, han kom og valgte, Christian kom og besluttede sig om, at han ville gå teste mig, og tænkte, det er sgu da århundredes indlæg. Two generations of software, så siger, jeg ved ikke, hvad vi skal snakke om, men det er godt. Det kommer til at handle om læring, så det er sådan lidt det, vi kommer til at snakke om. Så det passede til temaet til resten af Eurostop, så det var meget handligt. Jo, ja, det var vigtigt. Den følger ikke med. Så. Nu følger den med. Ja, nu er det spøjt. Ja, nu skal jeg mig lige på spækken. Det, som jeg også bad folk om, da vi var i Stockholm, det var sådan, før man lige går i gang. Så prøv lige at tage 20 sekunder og tænke på, hvad er de tre ting, I kan gøre for at fremme jeres læring. Ikke bare sådan, generelt. Og så tænk på tre ting, I kan gøre, som i hvert fald går fuldstændig modsatte vej for at transportere jeres læring. Og man kan sige, noget af det, man jo kunne forestille sig, det kunne være, det er jo noget af det, der er virkelig erfaren i dag. Det er jo, at når man sidder og hører et indlæg, eller når man er på kursus, eller når man møder, så man online samtidig, så man lige kunne tjekke sin mail. Jeg kan også lige nå at tjekke Facebook, hvis det skal være. Men hvor meget læring får man så ud af? Jeg ved for mig selv, for eksempel, at det er svært at tage noter på en computer, uden at blive stadig afbrugt. Nå, men jeg tror, at det er 20 sekunder er gået. Og årsagen til, hvis vi sker om at gøre det, det er fordi, sådan helt nede på jorden, så er det jeres ansvar at sørge for, at vi lærer med. I kan tage nok så mange kurser, og vi kan stå heroppe og snakke det så meget, vi har lyst til. Men hvis ikke I hører efter, og hvis ikke I fokuserer, så giver det ikke rigtig noget. Det er den her med, at vi siger det jo egentlig også, det der er jo i folkeskolen, det at tage ansvar for egen læring. Den gælder jo også, når man bliver voksen, fordi Det er ikke jeres chefs eller jeres arbejdsgivers ansvar kun at sikre, at I lærer noget. Det er i altså højst grad jer. Det er jeres karriere. Det er jeres liv. Det er jer, der ligesom skal finde ud af, hvad vej er det, jeg vil, og hvordan kommer jeg ind. Og det er egentlig, tror jeg, hvis det kun er én ting, I kan ud af den her præsentation, så er det det. Det er at tage det der ansvar for jeres egen læring. Og lade være med at vente på, at andre kommer og tilbyder jer ting. Man griber til mulighederne selv. Men når det er sagt, jamen så er vi jo så de her to jyder, der kommer til storbyen. Og det var det der med at tage afsted med en og anderledes for sig selv. Ja, men på nogle punkter, der må vi jo erkende, at vi er det samme. Altså vi har begge to en militær baggrund, kommer begge to flyvåbnet. Vi er begge to født i Jylland, fordi man også selvfølgelig kan høre. Så har vi også mange fælles interesse, vi begge to kan godt lide at tage billeder. Vi kan godt lide at være ude i det billedfly. Sådan noget som at bruge kajak, men også ude og geocache og spille på gården. Der er faktisk et stop lige herovre. Hvis jeg står rigtig skræk, så kunne jeg godt lige sådan... Ja, men det er sjovt, Chris. Nå, okay. Der er to mere, hvis man sidder sådan en anden køkkener. Det gjorde jeg, inden jeg gik op ad trappen. Og i øvrigt også, hvor man sidder inde i midten der, så kunne vi nå dem begge to. Jeg har helt styr på det. Så på mange måder, der er vi jo det samme. Hvis man så prøver at gå ind og se på tidslinjen igennem de 21 år, jeg har været i test, jamen så hende den lille søde med hatten over, hun forlod jo så forsvaret tilbage i 95, hvor jeg startede i systematik som tester. Det vil sige, at man havde ikke en titel, der hed tester. Så det var nu lige en gang den titel, de havde på landet som tester. Og startede i Society, som hedder Kapdelen i Society. Og undervejs har jeg lært på mange forskellige måder. Selvfølgelig har jeg været igennem et antal forskellige kurser og certificeringer, men også ved at være mentor og tutor har jeg lært en rigtig masse ting. Jeg havde en periode på 4 år, hvor jeg sad som medarbejdermand, bestyrelsesmedlem i Systematik. Det var bestemt også lærerigt på både den ene og den anden måde. Men også det her med at deltage i netværk, så det her, deltage i konferencer, komme ud og snakke med nogle andre, som har en anderledes hverdag end den, jeg har. Det har været min rejse på de her 21 år. Læring på alle mulige og umulige måder. Og du har jo så også haft en lille rejse. Ja, man kan sige, at starten er lidt noget, der minder om den. Jeg i 2008, der startede jeg i flyvåbnet. Jeg tog uddannelsen til teknisk officer. Jeg ville gerne arbejde med mennesker, med logistik.
Og så var jeg selvfølgelig, jeg ville gerne organisere, så jeg var ikke bare konstant. Ja. Så i 2015 besluttede jeg mig for at prøve noget helt andet, så jeg søgte job systematisk, hvor jeg fik job som tester, og det er også det, jeg sidder i dag. Jeg har lavet rigtig meget undervejs. Jeg er både tutor og mentor, og fra start af er egentlig en del af et faktisk relativt stort netværk in-house. Og det har givet mig rigtig meget, men det der er lidt sjovt på den her tidslinje er, for at man ligesom kan sammenlignes med det, som min mor viste, så er man nødt til at ændre skalaen en lille smule, så kommer man til sæsonen i stedet for. Jeg synes egentlig, det er meget godt, meget forbindeligt også, jeg har egentlig haft det travlt. Jeg havde mit første officielle formelle kursus allerede før jeg blev ansat som tester. Jeg tror, det var 3 måneder før jeg sagde op i forsvaret, så fik jeg en certificering med en ISTB Foundation. Mm-hmm. Og det er ligesom for at finde ud af, hvad går det her testing ud på. Jeg har selvfølgelig hørt noget fra min mor, men jeg vil ligesom gerne opleve det med mine egne øjne. Hvad går det ud på? Og jeg tror også, testbøger med på min udstationering på vej. Så jeg har haft mange gode måder at lære på, både interne netværks og eksterne netværks, forsøger at være i hackathons og alt muligt, det vil vi også komme ind på senere. Ja, og jeg kan sige, det er noget af en forskel, fordi selvom vi på mange måder er den samme, kan man sige, er ens, startede i forsvaret begge to, startede systematisk begge to som tester, så er vi altså også meget forskellige på nogle punkter, fordi hvis vi ser på den rejse, vi har været på, fordi jeg startede i et vandfaldsprojekt. Det var nogle gange det, der var i 95, der kendte man ikke rigtig konceptet af agile. Og så sige, at jeg var faktisk heldig, at jeg blev placeret midt i et projekt, og det var faktisk helt bogstaveligt. De sad ude ved væggene, hele vejen rundt i det her kontor, de her udviklere, og så fik jeg et bord lige midt i. Så jeg kunne ikke klage over, at der var nogen væg, der skulle kastes noget over, men det var stadigvæk en vandfaldskontekst. Jeg havde ikke nogen titel, jeg kunne prøve titlen som tester, den fik jeg faktisk først. Jeg nåede at blive product specialist også, inden jeg så til sidst blev lov til at blive test engineer. Mit første kursus i modsætning til Christian, det fik jeg efter 9 år. Jeg fik min ISAP Foundation i 2004, og fulgte så efter med practitioner, men indtil da, der havde jeg ingen testfaglig uddannelse overhovedet. Jeg havde en tutor, da jeg startede, men han var udvikler, og han kunne fortælle mig noget om, hvor kantinen lå, og hvordan man hvor dokumenterne lå, og hvordan man brugte en Unix-maskine, fordi det var nogle gange sådan, jeg fik udleveret. Men han vidste jo heller ikke noget om test. Der var ikke nogen nedfældet proces eller noget som helst, så metoden var uformel. Jeg var den eneste tester i huset. Så det var sådan det der med at indtage netværk og sådan noget, det var ikke, jeg kunne netværke mig selv. Og der var bestemt ikke noget ved karrierevej, det var der faktisk i stykke tid. Det var en del af den modning, der skete systematisk med deres CMM-rejse, CMMI-rejse, at vi så også fik etableret karriereveje. Og som sagt, jeg gik lige 9 år. Og det er jo sådan lidt anderledes end din, kan man sige. Ja, det må man sige. Vigtigst af alt, så var jeg rent faktisk tester fra starten af. Ja, tak. Så det der med tester i 20 år, ved jeg ikke helt. jeg startede i et agile miljø, hvor vi arbejdede agilt, vi arbejdede med Scrum til dagen. Der var et introduktionsforløb, hvor Jelsen blev vist, hvordan hele virksomheden fungerede. Men også, hvordan er det at være tester på mit projekt? Selv udviklingsmodellen fik du jo præsenteret, eller en præsenteret blev undervist i. Præcis. Jeg havde en tutor, jeg havde en mentor. Jeg var en del af et community for dag 1, fordi at vi har et dejligt stort netværk in-house. Det blev man en del af. Så er der en karrierevej, man kan vælge at tage. Man kan bede sin leder om, at jeg kunne godt tænke mig på den retning, så hjælper de en let retning. Det var vist det primære. Men det er jo også lidt interessant at se, at selvom vi på overfladen har en lignende rejse, så er der godt nok sket meget på de her 20 år i forhold til måden, vi kommer ind i test på. Altså, jeg faldt jo nærmest ind i test med et uheld. Det var virkelig det. Min svigerdatter spurgte mig for et par uger siden, hvorfor blev du egentlig tester? Hvordan blev du det? Og så begyndte jeg sådan at resonere tilbage, og kunne egentlig konstatere, at det var faktisk et tilfælde. Fuldstændig tilfælde. Det var ikke sådan en, nu vil jeg være tester. Og det er jo helt anderledes i forhold til... Jeg besluttede rent faktisk, at nu vil jeg prøve noget helt nyt, nu vil jeg arbejde IT, jeg vil være tester. Ja. Så
det, i dag er det en fag, man vælger at gå. Men det der med at lære, det er, at nu snakker vi om, at det er sådan noget stort og krummet, men dybest set, så kunne vi jo egentlig bare starte med at læse en bog. Når man tænker på det, jeg startede, der havde man næsten, der var meget, meget få bøger omkring test. Men i dag er der jo meget af bøger, og uanset om man er til, ja, som jeg tillod mig at kalde dem i Sverige, men nu med en slet skjul IKEA-reference, så er det jo BookBooks, dem her. Ved ikke, om I har set reklame, eller på YouTube. Jeg kan godt lide BookBooks, jeg kan godt lide papirbøger, men du kan også finde masser af testbøger på det til din e-book. Men der er sindssygt meget læring at hente, både inden for agile og kontekstdrevne automatiseringer og verdens ting. Så jeg synes jo egentlig, hvorfor kan man ikke bare starte med det? Ja, jeg er ikke så meget. Altså, jeg kan godt se, det er fedt at have en fysisk bog, det ser godt ud på hylden, men jeg er ikke så meget til det der med den gamle læsesæson. Det er lidt gammel læs. Det er jo mere, også mere moderne. Jeg kan godt lide at læse min blog. Jeg kan godt lide at få min forvarer og få min nyhed online. Det er ligesom der, det hurtigt skal komme ud. Det der, det er de nye ting, der kommer ud som muligt. Men det der med at læse for mig, det er som om, det kan ikke rigtig stå alene. Jeg føler, at jeg glemmer mig til sådan noget. Jeg ved også, at der er en herre, som er enig med mig på et citat her. Tell me and I will forget you, eller forget. Teach me and I will remember, involve me and I will learn. Og det er så, at Benjamin Franklin har sagt det. For mig, det der med at læse, det er lidt ligesom det samme med at tell me. Jeg har en tendens til, at jeg glemmer det. Hvis ikke jeg rent faktisk kommer til at bruge det til noget, så er det spild af tid at sidde og læse det her. Ja, hvis du tænker over det, vi har faktisk en anden del af vores skriftskjulte forsyd til fælles, så det er, at vi også har været spejlere. Du bare tænke på deres motto. Hvad er det? Nej, jeg tror ikke lige, hvad vi rent vil tænke på. Learning by doing. Det passer jo også meget godt. Altså netop det her med, at du lærer jo ikke at sætte et telt op, eller starte et bål, eller spænde en knog, ved at sætte dig ned og læse en bog. Du lærer det ved, at der er en, der forklarer det, og en, der supporterer dig, mens du gør det de første gange, og så efterhånden, så lærer du at gøre det selv. Så learning by doing, synes jeg også, er en rigtig god måde at illustrere det på. Jeg har noget, der minder rigtig meget om det forsvar. Det hedder bare trainership-fight. Det er fordi, at den måde, vi træner på i forsvaret, det er 100% mag til den måde, vores erfaring er mag. Med løskud. Så det er 100% den samme måde, som vi gør, når vi skal ud og være i krig. Fordi så er det lettere også at lave den her transaktion fra, det er vi træner til det rent faktisk udføre. Så det minder vi om at træne. Og det er noget af det, jeg tror, som er en rigtig god analogi til, hvordan man kan lære på. Men altså, det behøves jeg ikke at starte med, jeg spørger, der er jo masser af kurser. Nu har jeg bare lige sådan sporadisk snuppet lidt hist og pist af alle vegne, og for at være politisk korrekt og ikke reklamere udelukket for egen virksomhed, så har jeg naturligvis en bredt spektrum af kurser. Inklusive BBST og Rapid Software Development, eller Software Testing, bare for at få de kontekstbrænder med også. Så der er jo masser af kurser, ikke? Og der er jo fantastiske fordele ved det. Altså for det første, så bliver man jo undervist af eksperter. Og så har man nogle dage, hvor man kan fokusere på at fordybe sig i test. Altså jeg synes jo, det er enormt det der med, at jeg har en gruppe mennesker, jeg bliver undervist sammen med, som jeg kan diskutere med undervejs, men bare lige at få. Nu har jeg 4 deres kursus, hvor jeg ikke skal tænke på andet end at kursus. Derfor skal kurser helst holdes ude af virksomheden, så de ikke kan finde os. Men det synes jeg jo er fantastisk. Jeg har en tjeneste, jeg synes, jeg har 3 af de her servicerer. De har givet mig rigtig meget, i hvert fald lært mig rigtig meget. Men igen, det er det der med, at jeg vil gerne få lidt mere hands on. For mig kan det her ikke stå alene. Nogle kurser har en tjeneste, de har meget oversimplificerede eksempler. Og hvordan får vi så de her meget simple eksempler, og så laver det om til den, der virker i vores kontekst, som vi kan bringe os brug til noget, når vi kommer ind. Det er sådan essensen for mig for læring, det er, at du rent faktisk tager noget, og så bruger det din egen ansigt. Jeg har også et antal af den der bagse over, at du ikke her benyttede lejligheden til at fortælle, at du rent faktisk en af dem, du havde, det er en af dem, jeg ikke har. Ja, tak. Det er den også. Det har han fortalt om vidt og bredt, lige siden han fik den, at den har. Det har jo også en bog, altså. Ja, det er også lidt. Bare kig den kom ind. Men jeg er forbavsende enig, fordi det er tit, jeg tror det er rigtig vigtigt, at igen, det er det der med at tage ansvar. Og her tror jeg så lige, vi skal have flere med ind i det her ansvar. Både os, der holder kurserne, medarbejderne selv, der er på kursus, men også de virksomheder, der sender folk på kurser, at man også tænker på andet end, at nu holder vi et kursus,
Kritikken, så sætter vi et hak på mus-skemaet, nu er han på august. Men også tænke på, hvordan får vi det her, hvordan får han gavn af det lærer, hvordan kan vi være med til at tage det med hjem og gøre det bedre? Hvordan kan vi få det implementeret, det vi har lært? Jamen, hvad med, altså, vi har alle sammen på et eller andet tidspunkt været på et kursus, hvor man kommer hjem og tænker, hold nu kæft, det er smart det her. Og så kommer man hjem, og så bliver man ramt i virkeligheden. Og så pludselig så får man ikke brugt noget af det. Og det er jo synd. Det er jo for det første spildte penge, men det er også spildte kræfter. Det er jo skøn viden, der går tabt. Så jeg er helt enig med dig, at vi skal tænke på en måde at få forbedret måden, vi holder vores kurser på, og vi tager på kurser på, så vi rent faktisk får noget mere ud af det. På samme måde synes jeg også, det er vigtigt, at man rent faktisk fokuserer på kurser for at lære noget og for at bruge noget nyt, i stedet for bare at fokusere på certificering, som jeg ved, at der er nogle certificeringer, der har til det. Certificeringer er jo bare et resultat af en kursus til læring, der er vigtigt. Og når man så tænker på læringen og på måden, vi underviser på, så er det også sket lidt, ikke? Fordi, altså, nu vil jeg sige det der, det er måske lige et par år siden, før jeg startede i folkeskolen, trods alt. Men alligevel, da jeg startede i folkeskolen, der var det jo læreren, der stod op ved kateteret og sagde noget, og vi sad meget stille nede på vores pladser og sagde ikke noget, medmindre vi har rakt hånden op og havde fået lov, fordi ellers så var det sådan set, så faldt læreren sammen med det samme. I vores tilfælde var det sådan en helt lineal, jeg ved ikke, men den kunne også falde. Så det var meget en envejskommunikation. Det kunne godt være, man lige kunne få lov at svare på et spørgsmål en gang imellem, men der var ikke meget sådan synergi i det, og det er jo sindssygt anderledes, den måde du har lært på. Ja, fordi bare at kigge tilbage på min folkeskoleperiode, der har det været meget mere dialog med læreren, at man har en samtale, og man har en gruppearbejde, også på min senere uddannelse, både på gymnasiet og på universitetsuddannelse senere, så er der rigtig meget projektorienteret arbejde. Så i stedet for, at man egentlig bare sidder hver for sig og udfylder opgaver, så arbejder man meget sammen. Det gør undervisningen mere til livet. Det gør det sjovere at hjælpe til. Og det kan jeg også se, at både nogle af de her læringsmodeller, der begynder at komme frem, de nye læringsmodeller, lige for øjeblikket er der rigtig meget hype omkring en, der hedder challenge-based learning, som Apple faktisk har været med til at udvikle. Og da jeg så begynder at dykke ind i den, så ligner den faktisk lidt noget iterativ udvikling, bare man tager IT'en ud af det. Men så det simpelthen er en læringsmodel, hvor eleverne lærer ved at løse rigtige opgaver. Altså ægte opgaver ud fra samfundet, som de skal løse som en del af deres undervisning, frem for at det er almindelig klasseundervisning. Og der tror jeg, at vi har meget, vi kan lære af, men jeg tror rent faktisk også, som tester, at vi har rigtig meget, vi kan lære af de her læringsmodeller. Jeg kunne i hvert fald, jeg lærte meget om test, da jeg sad og læste den her Channel Space. Så der er sket en rykke i måden, vi også underviser i, og det er jo også i en erkendelse, ikke? Og hvis vi skal gå lidt dybere ned i det, så har vi også en fin model her, 20 stykker fra en bog. Der er meget stor forskel på, hvordan mennesker de trives i undervisningsregi. Nogle vil have det rigtig godt i klasseværelset, hvor man har en dialog med lærerne, og nogle synes, det er meget federe at sidde i en konferencelokale og kan sidde ved sin egen laptop og tage noter eller tjekke op på. Hvor der også nogle, der synes, det er meget federe at eksperimentere. Det jeg ved bare, det er, at vi alle sammen er meget specielle. Vi er vores egne, vi er individer. Jeg ved i hvert fald, vi er særligt specielle. Så det er også vigtigt at tænke på, at vi lærer ikke lige godt alle sammen i samme liv. Og et aspekt af det, kan man sige, det er jo den lange tid. Fordi for eksempel så er det jo ikke lige meget, hvornår på dagen du lærer. Og det her er det jo så virkelig, at militæret kommer frem i også, fordi sourcen på det her, det er Forsvarskommandos publikation fra L. Så vi er lige ved at dykke ned i de militære dokumenter for at finde noget om læring. Men det handler jo om, at vores energi, den svinger jo i løbet af dagen. Og hvis I kigger på, da vi stod på Eurostar, der var det jo perfekt, fordi der holdt vi vores indlæg der. Så vi var jo simpelthen der, hvor folk de peakede, i hvert fald i forhold til efter frokost. Der måtte de bare være springfyldt af energi. Vores udfordring i dag er, at nu er vi her. Så man kan sige, vi skal nok hoppe andet lidt mere for, hvor jeg vågner på nuværende tidspunkt, fordi I har haft en lang arbejdsdag. Nu skal I så sidde og modtage viden, mens I allerede også er lidt ved at tænke på, hvad vej I skal nå at købe Føtex på vej hjem for at kunne lave aftensmaden, og hvem var det nu, der skulle hente, og sådan nogle ting. Det kunne være bare. Ja, altså vi jo starte kl. 6, så var det jo helt i gang.
Så trods alt, så kunne det være værre. Men prøv at tænke på det, hvis man laver nogle interne aktiviteter, hvor man skal lære, hvornår er det, vi lægger dem? Er der nogle sweet spots, hvor vi faktisk kan få mere ud af vores læring? Det synes jeg er rimelig interessant. Jeg lærte den her, og så også gang kom læst. Jeg lærte første gang igen, da jeg skulle lære at undervise på konsistensskole og professionsskole. Og det er egentlig en undersøgelse, hvor man rent fysisk kan sidde og holde øje med eleverne og se, hvordan deres opmærksomhed den ændrer sig i løbet af en dag. Og den næste slide, det er sådan en graf for bare en enkelt time. Fordi at din opmærksomhed ændrer sig ikke kun i løbet af dagen, hvor meget indlæring du kan håndtere, men også bare i løbet af en time. Det er sådan en gennemsnitlig time på 45 minutter, og det er meget gennemsnitlig studerende, der sidder og følger med. Men noget, som er helt generelt, det er, at ved en gennemsnitlig time, så har vi alle sammen 6 minutters opmærksomhed, hvis ikke læreren har et eller andet visuelt bevis. 6 minutter. Hvis man har et eller andet visuelt bevis, så har man 12 minutter. Det er en god pointe. Så ved jeg så ikke, hvor langt den vil være nu. Desværre bange for, at vi er forbi. Men som man ser, så går kurven jo voldsomt nedad, og det er ikke fordi, at den gennemsnitlige elev viser sig at være enormt inaktiv og doven, og det er en dårlig lærer, som selvfølgelig ikke hjælper. Det er bare sådan der. Så hvis man vil ændre på det her, så kræver det, at man aktivt går ind og vælger, at nu vil jeg gøre noget ved det. Det kunne være at tage nogle. Det kunne være at vælge noget, som rent faktisk interesserer en. Sætte sig nogle mål for, hvad det egentlig er, man vil opnå. Og den observante test vil selvfølgelig se, at grafen stiger til sidst. Der er ikke et entydigt svar på det, men det kunne fx være, at på det tidspunkt, hvor jeg pludselig op for den studerende, at nu er timen faktisk ved at være slut. Eller at læreren har en eller anden form for opsamling på det her tidspunkt af timen. Så igen, det er en graf, som egentlig meget generelt viser den gennemsnitlige studerende. Men jeg tror alligevel, at vi godt kan genkende til det. Og igen bliver jeg nødt til at tage en rent intuitiv og undskyld og trække en reference til test, fordi når vi snakker om exploratory test, og vi snakker om sessionsbaseret exploratory test, så laver man jo sessions af en bestemt længde. Og den kan egentlig også godt læne sig lidt op af den her, fordi hvor lang tid kan du bevare din fokus, når du sidder og tester? Hvornår er det, vi begynder at drive af? Ikke fordi vi er dogne eller uinteresserede, men simpelthen fordi, at vi sidder og er enormt fokuseret, når vi tester. Så på et eller andet tidspunkt, så får man altså et dyk i sin opmærksomhed, så man er nødt til at skal have en pause. Og det er derfor, man siger, at sessions de ligger på jeg tror det er 45-90 minutter max. Så også der er der noget læring at hente. Jeg har været på det, sådan set foran, og har fundet mig et par nye yndlingscitater. Og det var egentlig også nogle af dem, som var med til at lande temaet for den her præsentation. Fordi den der med, at man skal committe sig selv til en livslang læring, det er egentlig en, jeg har levet efter altid. Jeg vidste bare ikke, at han havde sagt det. Men jeg sagde den dag, jeg startede systematik for 20 år siden, at den dag, jeg går hjem og ikke føler, at jeg har lært noget nyt, så siger jeg op. Det tog så 17 år, inden jeg kom dertil, men jeg sagde rent faktisk op, fordi at jeg ikke kunne se, hvad var min næste udvikling? Hvad var mit næste skridt, hvor jeg kunne lære noget nyt, hvor jeg kunne få en ny udfordring og prøve noget, jeg aldrig havde prøvet? Så den her med at kommitte sig selv til kontinuerligt gennem hele sit virke og lære noget nyt, den forsøger jeg så vidt muligt at leve efter. Og så fandt jeg over den her, og jeg synes virkelig, at jeg har en pointe. Fordi det er ikke kun et spørgsmål om at have en evne til at lære. Eller en gift, som han siger. En evne eller en skill. Kompetence? Evne? Ja. Men en kompetence til at lære. Nu kan du vide ting, det bare er fornuftigt på engelsk. Ja, fordi det bliver en evne eller en gave. Der var. Beklager, jeg har kun tænkt på den her inde i mit hoved på engelsk. Men det er jo ikke kun en gave, vi har fået, at vi kan lære. Det er altså en valg. Det er i høj grad en valg. Fordi du kan vælge, at du ikke vil lære. Du kan sætte dig ned på et kursus og tænke, hold nu kæft, har min evne været, og gider jeg simpelthen bare ikke være. Det er sjovt, at det var en anden vej. Godt, der er sjovt.
Men man kan indstille sig på fra starten at sige, det her, her kan jeg ikke lære noget. Og hvis du har sat dig det for, jamen, så kan du ikke lære noget. Du er nødt til at ville det, men du er også nødt til at erkende, at det kommer til at kræve mere af dig. Og ligesom at få fundet ud af, hvad vej er det, jeg skal, hvad er det for en læring, jeg ønsker at have. Det er dit valg, og det er dig, der er nødt til at tage den beslutning. Og det er det, som er hele ligesom grundlaget i den præsentation, vi laver i dag, det er det her med, det er en livslang rejse, vi er på. Og nu har vi kigget på nogle aspekter af det. Vi kigger på meget formelle. Men det kunne jo være noget andet, for eksempel. Ja, netværk. Ligesom vi er nu. Netværk er en meget basal måde, hvor man kan dele sin viden. Og det er, at man samler en masse mennesker, hvis her, som rent faktisk har noget god viden. Og vi vil alle sammen have gang med at dele det, vi ved. I systematik, der har vi knowledge networks, og det har vi blandt andet test, som egentlig bare er et netværk, der er drevet af tester og testmanager. Og inden for det netværk, der mødes vi af og til, og så snakker vi om det, der er nyt. Og vi snakker om, hvad er der opkommet, og det kan fx være, hvis der er en konference, så der er en eller anden, det er nok mig, der kommer og fortæller, jamen, hvordan var I jo startet. Det kan også være, at der er kurser, man har haft, som man gerne vil give noget til noget feedback på. Det kan også være, at man deler fx en tool, som man har rigtig god erfaring med, som man kan bruge på en eller anden speciel måde. Og det, der ikke er vigtigt for det her netværk, det er, at der ikke er sådan nogle rammer for, hvor store eller små vi skal være. Men det behøver ikke være stor og veletableret med sin egen måde. Nej, fordi det kunne jo lige så godt være, i Aarhus er der for eksempel en gruppe tester, der har startet et, skal vi kalde det, græsrodsnetværk, hvor der bare der er nogle stykker fra et par firmaer, som er mødtes i, jeg tror rent faktisk, de mødtes på Hackathon, og begyndte at snakke om den her med, jamen, det kunne egentlig være fedt at mødes en gang med at snakke om test, uden at det lige præcis handler om vores eget firma. Og så etablerede de et græsrodsnetværk derovre, som de styrer helt selv. Eller det kan være sådan noget, som det, vi står i. Det vigtigste, det er det der med, at der er basis for noget videndeling. Det skal ikke kun være som det, vi gør lige nu, at vi står og fortæller. Det er en meget værre dialog. At det er en videndeling, vi har på den ene eller anden måde. Så jeg kan kun opfordre jer til, også internt i jeres virksomheder, at få skabt det, som man så også i den hele verden snakker om, når vi siger guilds. Hvor man laver netværk netop med temaer omkring interesser. Det kan være, der er nogen, der er helt besat af testautomatiseringen, men så kan det være, at de laver et guild omkring det. Ja, at man får skabt nogle rammer, hvor det faktisk er lovligt. Det vi også opfordrede folk til under Eurostar, det var, hvis de fx mødte en på den her expo, som de kendte til, eller hvis det kom derhjemmefra, så hvorfor ikke mødes til en kop kaffe og tage en ven med? Fordi så allerede der, så man kun sagde, så har man der er en af de agile guruer, der hedder Jürgen Cantello. Hvorfor kan noget, du huske, hvad han hedder? Jeg er rigtig god til navnet, det kan jeg godt høre. Men det er ham, der har skrevet, der hedder Agile Management Trigger Law. Han har den regel, at når han tager til en by for at skal undervise, så sender han på sit blog, så sender han besked om, at på mandag, kl. 19.30, der er jeg på den café i København. Og så kan man skal ikke melde sig til eller noget som helst. Hvis man har lyst, så kommer man forbi mandag kl. 19.30 på den café. Man sender sig ned og får en kop kaffe og snakker noget agile sammen med ham. Men det er jo også det er jo en helt anden måde, det er en meget dynamisk måde at lave netværk på. Men han får jo enormt meget viden ud af det, for at møde rigtig mange forskellige profiler. Jeg var herovre, da han var i Danmark på et tidspunkt, og tog ind, og vi var der en 4-5 stykker, der bare poppet op på den her café. Det var faktisk vældig lærerigt. Men der er jo også konferencerne, og der er mange forskellige aspekter af konferencer, som jeg synes er sindssygt lærerige. Altså, der er jo selvfølgelig, at man kan komme på tutorials, og der kommer nogle højlærere, han har sagt, nogle af de tunge drenge, der holder nogle fantastiske keynotes, eller nogle almindelige dødelige som os, og holder nogle track sessions. Men det er jo lige så høj grad, at når man kommer ind på Expo og ser, hvad er det, de forskellige leverandører har af nye tools og mærkelige gadgets, man kan få med hjem. Men ikke mindst den der med at netværke med de andre deltagere. Altså det er også en af grundene til, at jeg kan mærke, at jeg får mere og mere lyst til at deltage i lokale konferencer, og måske knap så meget i de amerikanske, som jeg har gjort hidtil. Fordi jeg netværker ikke ret meget, når jeg er afsted på de amerikanske konferencer, for deres verden er så fuldstændig anderledes end min.
Hvorimod her i øvrigt, der var der mange skandinaver, der fik vi, jeg mødte masser af nye folk, som jeg ikke har mødt før, og også havde mødt før, og fik netværket og snakket en masse med. Jeg synes, der er enormt meget netværking i det. Så er der selvfølgelig Tesla, hvor alle mulige mærkelige spil, man kan deltage i. Det var, jeg synes, det var en fornøjelse at være til Jørgensberg, og også det var min første sådan internationale konference, i stedet for bare en, som foregår på dansk. Og vi fik så alligevel mødt nogle danskere, og det var faktisk enormt hyggeligt. Og både til nogle af de her community dinners, der er, hvor man kan sætte sig ned og så snakke til Esbjerg, dele erfaring og fortælle historien, og øvrige historien, så synes jeg faktisk, det giver en hel del. Og når vi kigger på billederne her, så det der, det var vores første konference, hvor at, det var rigtig. Det var Test Expo, hvor jeg sad som, jeg sad dernede i publikum, du stod på talen. Nu er Sivers der, der stod vi begge to op på scenen. Det var, at vi skulle prøve at omvende til næste gang. Ja, det er men det var, jeg vil i hvert fald anbefale jer at prøve de her. Det er også læring. Og det er en vigtig måde at få skabt nogle mennesker, skabt nogle kontakter, som man kan bruge, som man kan vende ting med, måske også uden for konteksten af ens daglige projekt. Fordi altså, jeg kan sagtens ved den kollega sidder ved lue, gå hen til en anden testmanager og snakke test generelt, men vi kommer uværligt til at ryge ind i konteksten af der, hvor jeg nu er nu, den virksomhed, jeg nu er ved. Hvorimod at på konferencen eller ved netværksarrangementet som det her, så snakker vi jo test uden at kunne dele ind i en ganske klasse. De systemer, når man arbejder med, de fungerer, men også finde ud af, hvad er det for nogle spørgsmål, de nye de stiller? Fordi der er ikke været nogle ting, der er lavet om fra det, jeg blev ansat til ham, jeg tullede for, han blev ansat. Og det er egentlig bare en måde, hvorpå at giver den nye medarbejder mulighed for at have en person, han kan gå til. Fordi det er ikke altid sikkert, at testmanager har tid. Det er heller ikke sikkert, at testmanager måske ikke er den bedste at gå til. Fordi det er jo testeren, der ved bedst, hvordan det er, hans hverdag ser ud. Så det er også nemlig vigtigt, at den tutor, man får, det er en, der minder mest om ens egen stil. Ja, jeg synes også, den her, hvis I ikke har konceptet med tutors i jeres virksomhed, så prøv at anbefale det. Og så tænk på den her med, at den bedste tutor, det var ham, der vi diskuterede faktisk, fordi når man snakker om mentor, så siger man mentee. Betyder det så, at en tutor er en tutee? Det er en opgave i den diskussion, det kan man ellers gerne underholde, mens det står på. Men at den der tutor rent faktisk er en, der lige har selv været der, det vil sige den næste sidste, der blev ansat. Fordi så har man sådan en rimelig frisk erindring. Hvad var det egentlig for noget, der var en udfordring? Hvor var det var svært? Og hvor var det, jeg havde brug for hjælp? Så kan man blive en bedre tutor, end for eksempel jeg ville være. Fordi at, jamen, hvis jeg havde været systematik i 17 år, der tog jeg uendelig mange ting for givet. Og ville nok ikke have været den verdens bedste tutor i den kontekst. Men til gengæld, så var jeg nok så meget desto bedre i rollen som mentor. Fordi hvis du går ind og får en ny rolle, eller du kommer ind i en ny virksomhed, eller et nyt projekt, hvor du tænker, puh, her er der meget nyt, her kunne jeg godt bruge noget sparring. Så den her med at finde en som mentor. Og det skal ikke være en professionel coach, for det er ikke coaching, du har brug for. Du har brug for en sparringspartner, du har brug for en, du kan diskutere med. En, du kan vende ting med, når de dukker op. Og gerne en, som har noget erfaring, en anden type erfaring, end den, du har. Og der vil jeg igen sige, at det er lige så lærerigt at være mentor, som lærer at være mentee. Fordi nogle af de spørgsmål, jeg får, når jeg er regelmæssigt mentor for nogle af mine kollegaer, og også for et par eksterne, og det er rigtig interessant, fordi nogle af de spørgsmål, jeg får, dem har jeg slet ikke tænkt over, man skulle stille. Altså, jeg bliver virkelig udfordret i min faglighed af de spørgsmål, jeg får af dem, som jeg er mentor for. Så igen er det jo en tovejs måde at lære på. Og nu må du sige det. Ja, men først vil jeg gerne sige, nu har jeg også prøvet at være begge dele, selvom jeg er sådan relativt ny stadig inden for faget. Og jeg synes, det er rigtig givet det der med at være mentor for en offentlig. Det vil gerne have en ny ansat. Fordi man får vendt alle tingene igen.
Og så er det sådan noget, jeg siger det samme, som jeg sagde før. Det her er den måde, at man lærer på, hvor man rent faktisk bare taler om test. Men hvad så, hvis man gerne vil lære om managementtester? Der er paratesting, det kender jeg alle sammen. Jeg vil godt tænke mig at se en hånd. Der er ikke så mange af jer, der bruger testing her. Eller det kan godt være, hvis I sidder som testmanager, så kan vi så spørge, bruger I jeres tester? Fordi vi skal huske, det primært er testmanager, der sidder her. Men pair-testing for mig er en rigtig, rigtig fin måde at lære hinanden på. Det, der bare er vigtigt, når man laver pair-testing, det er, at hvis du har en erfaren og en mindre erfaren tester, så skal det være en mindre erfaren, der ligesom styrer musen. Fordi hvis den erfarne, det er ham, der styrer musen, så har det en tendens til, at så stiger tempoet, og så lærer folk ikke nok, fordi at han ikke rigtig følge med, og hvad var det, han trykkede på? Hvad var det, han med at lave noter? Hvorimod, hvis det er den som mindre erfarne, der er den, der styrer musen, så har vedkommende mulighed for at sætte tempoet lidt ned, og rent faktisk stille spørgsmål i lov, i stedet for, at den mere erfarne, han fik tage ting for givet. Og det aspekt af det er jo sådan noget, som når man kører Vokons, og tænker over at gøre det, Vokons skal som udgangspunkt jo laves som pærtest, bare et antal pæres. Og måske tænke på, at de her pæres, det behøver jo ikke være to tester. Det kunne også være en tester og en udvikler, eller en tester og en slutbruger, eller en slutbruger og en udvikler. Hvad er det inden kombinationer? Der er sindssygt meget læring, hvis man begynder at sætte profiler sammen. Jeg kørte på Vokon, var med til Vokon på et tidspunkt, hvor jeg blev sat sammen med en overlæge på gynækologisk afdeling. Jeg vil sige på den måde, at vi testede elektronisk patientjournaler. Det var interessant. Vi havde i hvert fald meget forskellige billeder af, hvad det her i hjørnet var. Men generelt den der med at sætte nogen, der er lidt forskellige sammen, er der rigtig meget synergi i. Og så kan man tage det et skridt længere og sige, at hvis det nu er... Det her, det var to, der testede sammen. Hvad nu, hvis det er et team? Vi har det sidste par år, der har vi lavet et arrangement gange om året, der hedder Test Hackathon, hvor vi inviterer testteams fra hele landet til at komme og konkurrere i at teste en hel dag. Sidste gang, der var det Rio Mindstorm, det var faktisk ganske underholdende. Hvor vi mødes om morgenen, og når folk kommer, så ved de ikke, hvad de skal teste. Så de kommer og bliver briefet i, jamen der kommer en testmanager og en produktejer for hvad nu end virksomhed det er, der leverer software. Som præsenterer casen og præsenterer udfordringerne. Og så har teamet ellers hele dagen til at teste, lægge en plan, få testet, få fundet nogle fejl, få samlet op på, hvad det er for nogle resultater, man har ud af det. Og så til sidst, så skal de op og præsentere for hinanden, de her teams, hvad har vi så lige lært i dag, hvad var det vi har fået ud af den her dag. Og så er det en konkurrence, der er selvfølgelig også en vinder. Og der går jo, altså som sagt, produktejeren og testmanageren går rundt, og hele tiden ligesom, at vi er nogle stykker, som går der som roaches, men hvis der er sådan rent testfaglige spørgsmål undervejs. Jeg ved ikke, du var jo med, så du kan jo så fortælle lidt for... Ja, jeg har jo med en svensk, der tog den en t-shirt, når jeg blev taget videre. jeg synes, det var en rigtig, rigtig fed oplevelse med til Hackathon. Jeg kan kun anbefale, og men jeg er jo tøj for at sende jeres medarbejdere afsted. For jeg synes, det er en rigtig fed måde, hvor man får lov til at fokusere på test, får lov til at lege med noget, som der, og du overhovedet ikke kender til. Vi fik en programmerings-app til det, hvor at vi skulle se den fra brugerens synspunkt af, og så fik vi egentlig lov til at faktisk helt konkret ligge på gulvet og lege og finde fejl i det her stykke software. Det var en sjov udfordring, fordi det var noget, vi aldrig har prøvet før, og fordi at alle de var så mindet på, at vi skulle gøre det godt og prøve at være kreative. Og så lærte vi selvfølgelig også i de andre ting. Hvis den eneste, der var lidt skidt ved det, var, at vi kom kun på den anden plads. Men jeg også synes, det var fint. Men man kan sige, at nu sagde du også, at de skulle testmanager, du skulle sende deres teams til stede. Ja, der skal også bruge en testmanager. Der skal jo simpelthen også være en testmanager med. Det er jo et blandet team. Og det er rigtig sjovt at opleve de her teams, fordi det er meget forskelligt, hvordan de går til den her opgave. Altså, var det skat? Hvad havde mandolin med? Der var et af teamsene, som havde mandolin, så hver gang de skulle holde pause og tænke, så sad han og spillede, og sådan, det var veldig hyggeligt. Altså, det var hans tænkemetode. Hver gang han havde brug for at koncentrere sig på dybt, så sad han og kæmpede lidt. Ja, vi havde en fra Mærs, der valgte at vise hans præsentation med et langt rim. Det var også specielt.
Ja, det var altså også dem, der er altså for at træde ind. Det kunne det ikke. Men det er jo en anden måde, hvor man siger learning by doing. Lærer ved rent faktisk at teste. Men I kan også lære noget selv. Konceptet Testing Dojo er, det kan være, har mange forskellige variationer. Men det man egentlig bare gør, det er, at man tager et stykke software ind i et mødelokale sammen med sit team, lukker døren, smækker det på, så det kommer op på projektoren, så I alle sammen kan se. Og så tager man ellers og skiftes til at sidde ved tastaturet og komme med testidéer og teste exploratorier, mens man fortæller, hvorfor er det, jeg gør det? Hvad er det for en tanke, der er bagved den test, jeg laver nu? Resten af teamet kan give en feedback, og så er det efter 5-10 minutter, så skifter man. Så der hele tiden kommer en ny på keyboardet, men man rent faktisk lærer af, hvad er det for noget, et mindset, hvad er det for nogle tanker, de andre har, når de tester, hvad er det for nogle heuristikker eller gode idéer, som de altid lige hiver frem af tasken, når de skal teste. Og testingdojo.org er en hjemmeside, hvor I kan læse lidt mere om det. Men det kan jo gøres på mange måder. Det, der egentlig bare er vigtigt, det er, at man har et stykke software, man sidder og tester, og man fortæller omkring, hvorfor er det, jeg gør, som jeg gør. Hvad er det for nogle tanker, der ligger bag ved den test, jeg laver? Men man kan sige, uanset hvad man vælger, så det, vi har fortalt om indtil nu, det er nogle af de måder, vi har lært på indtil nu. Men verden, den står jo ikke stille, den udvikler sig jo også. Og jeg tror, vi også kan kigge på lidt fremad og se på, jamen, hvordan kommer den til at udvikle sig i fremtiden? Jeg spurgte mit netværk derhjemme, hvordan de så, at sådan læringen skulle forme sig i fremtiden, i hvert fald ikke systematisk, hvordan de forestillede sig, det ville være. Og de havde ret meget fokus på, at det gik hen og blev mere og mere online training, og ikke knap så meget formal training. Ikke så mange certificeringer, mere fokus på reel læring og sådan lidt intern praktisk hands-on, men også bare et vidensdeling inden for systematik. Men jeg spurgte også lidt ind til, hvad så med måden? Det var vist det, jeg sagde. Ja. Men også længden på kurserne. Jeg vil sige, nu skulle du sige det på dansk, nu skal du tænke lidt over. Der var en anden kurser. Ja, men det der egentlig bare er vigtigt, det er, at vi ved alle sammen, at vi lærer ikke på samme måde, og det er ikke alle sammen, alle firmaer, der vil have lige godt af det samme kursus. Hvad med sådan noget som tilhørende training, hvor at, du får en underviser ud, eller sammensætter en undervisning, som passer til den virkelighed, du arbejder sammen med, eller den virkelighed, du arbejder i. Men der er også, som du nævner, nanokurser. Hvad med, at man har et lynkursus på en time, hvor du lærer et tool, du lærer et eller andet helt nyt, og så lige efter skynder dig tilbage og øder din kursus på din arbejdsplads, og så bruger det. Det kunne også være at teste sammenhængen. Man får præsenteret en eller anden teknik, og går direkte tilbage til ens virkelighed og prøver den af i praksis, mens man har det frisk, og hvor man kan have en kollega med hånden og diskutere det med efterfølgende. Så nanokurser er helt bestemt et aspekt af det. Og jeg tror også, at vi bliver mere og mere online. Min største bekymring med online training, det er, at noget af det, som jeg måske sådan lidt joket med at være one-on-one med eksperter, hvad skal jeg komme efter dig? Det jeg egentlig synes, der er vigtigt ved de rigtige kurser, det er den her med, at jeg sidder sammen med nogle andre og lærer. Fordi ham, der kommer fra en anden virksomhed, og en anden virkelighed, og en anden projekttype, og en anden organisation, han sidder og tester på en anden måde, end jeg gør. Så jeg lærer altså rigtig meget ved at diskutere med andre, og det er jeg bange for, at noget af det forsvinder med den online training. Det skal vi i hvert fald på en eller anden måde finde ud af, hvordan kan vi adressere det, så vi stadig har det her forum-koncept, når vi lærer, selvom vores kurser de ligger online. Det kan også være, at vi begynder at bruge coaching i vores dagligdag mere, i stedet for egentlige kurser. Og så er der altså også gratis kurser derude. Jeg kan anbefale jer en hjemmeside, der hedder Coursera.org. Det er en stor site, hvor universiteter fra hele verden tilbyder kurser. Online kurser. Nogle af dem er gratis. Nogle af dem koster en lille smule, hvis du gerne vil have et bevis til sidst. Jeg er for øjeblikket ved at tage en agil specialisering på University of Virginia. Sammen med kursister fra hele verden. Og der har de netop forsøgt at adressere det her med, at det er online training. Altså al undervisning er webinar.
Du sætter dig ned og hører webinarer, hvornår det nu passer dig. Men de forsøger så ved at skabe nogle lukkede forum, hvor dem, der følger kurset lige nu, rent faktisk kan diskutere opgaverne. Samtidig, når vi afleverer opgaver, så bliver de peer-reviewet. Det vil sige, at hver gang jeg afleverer en opgave, så skal jeg også review tre andre. Så jeg lærer faktisk noget af at se, hvordan andre har løst dem, men jeg får også lov til at give feedback til mine medstuderende. Så det kan jeg også anbefale at kigge på, men det jeg tror, det er, at der er et eneste, som vi kan sige, der er sikkert, det er, at det kommer til at forandre sig. Måden vi lærer på, også inden for test, det kommer til at flytte sig. Det som jeg også sagde før, det er, at vi skal bare erkende, at der er ikke one size fits all. Det skal være noget, der passer til din kontekst, der passer til det firma, du sidder i, og det, der passer til dig. Og det, jeg godt kunne tænke jer at overveje, det er, det står på næste slide. Hvad er din stil? Hvad er din path of development? Det lyder meget bedre rent. Hvordan ser du i jeres udvikling? Hvordan ser I, hvad vil I lære? Hvordan vil I lære det? Er der nogle nye teknologier, som vi godt kan tænke at arbejde med? Ikke så meget, hvilken cirkel I skal have. Det i sidste ende, så betyder det måske ikke knap så meget. Det, der er vigtigst, det er, hvordan vil I lære, og hvad vil I lære? Så når du har sagt alt det her, og stået fluder, og der er så lang tid. Så i stedet for, der var en, der spurgte mig, men er det en development plan, du vil have, vi skal lave? Det lyder alt for formelt og firkantet. Det er jo slet ikke sådan, jeg tænker, når jeg tænker det her. Og derfor kan jeg godt lige udtrykke bucket list. Det er som, at man kan have en bucket list for life, og sige, det er de her steder, det er de her ting, jeg skal nå at opleve, inden jeg skal herfra. Jamen, hvad er det så for en bucket list, du har for din personlige udvikling? Fordi det kan jo være mange ting. Jeg har været i gang også. Hvad er det for nogle bøger, jeg gerne vil læse? Som sagt, jeg har en hel del af dem. Jeg har heller ikke læst dem alle sammen. Jeg kan bare rigtig godt lide testbøger. Du kan være, at jeg begynder at læse nogle af dem også. Hvad er det for nogle blogger, jeg vil besøge? Der har jeg også en lang liste. Men jeg er ikke altid lige flittig til at få besøgt. Men der er faktisk nogle mennesker, som tænker nogle rimelig spændende tanker, både om agile og om test, som jo er mine yndlingsemner. Hvad er det for nogle mennesker, jeg gerne vil møde? Og det er ikke nødvendigvis fordi, at det er de der store kendte, som vi nu skal vi ud og sige goddag til Justin Timberlake. Tror jeg ikke, han ved så meget om test til sådan noget andet. Men det var bare lige en kendt navn, der poppede ind. Men hvad er det for nogle inspiratorer, som jeg gerne vil møde? Jeg har selv nogle forbilleder, som jeg rigtig gerne vil lære af. Jeg har en, de driller mig konstant. De kollegaer, der tager med mig til på konference i USA, der er en mand, der hedder Rick Craig. Han er tidligere US Marine Oberst, og er i dag underviser og inspirator og træner ved et firma derovre. Og han er simpelthen det mest karismatiske, inspirerende menneske, fantastiske underviser, jeg nogensinde har oplevet. Ham vil jeg gerne møde, for ham vil jeg gerne lære af. Jeg vil gerne kunne undervise på samme måde, som han kan undervise. Der er ikke nogen, der falder i søvn efter 12 minutter på hans kurser. Det kan jeg garantere for. Vi sidder på de yderste af stolen for at være med. Så sådan nogle mennesker vil jeg gerne. Men jeg vil også gerne rigtig gerne møde en eller anden, der ved rigtig meget om, hvordan man tester Internet of Things. Der er en eller anden, fordi jeg er blank. Jeg aner intet om Internet of Things. Så den der med, skulle jeg måske prøve at bruge mig ud i at tage til CAST, i stedet for som er en kontekst eller en konference. Jeg tør næsten ikke, at de er farlige i de her kontekster. Hvad er det for en kurs, jeg skal prøve? Jeg er nødt til at vide noget om SAG. Jeg er nødt til at vide noget om Scaled Agile Framework. Tænk, jeg gerne vil prøve af. Så det der med at sætte sig ned og prøve at tænke det her igennem. Jeg tænker, Christian, har du været ved at prøve at lave en bucket list selv? Jeg har forsøgt at lave en bucket list, og den har ændret sig lidt efter, at vi var snart ind. Jeg kunne først og fremmest rigtig godt tænke mig at finde ud af, hvad er det i reelt set for en retning, jeg kunne tænke mig at gå igennem. Fordi på den ene side synes jeg så, som test management, det lyder enormt spændende. Finde ud af, hvad går dagen ud på, også fordi jeg har en ledelseserfaring, og jeg har en ledelsesuddannelse, så hvordan man bruge det sådan noget. Men den billing, som vi mødte, han fik præsenteret alt det her med sikkerhed, og Ben Simon fik også fortalt det om, og det har også sådan åbent et helt nyt perspektiv. Så nu tror jeg, at noget af det står på en bokken, hvis det er i hvert fald, lære noget om sikkerhed. Jeg skal ikke have en lille voldsom certificering, jeg skal lære et eller andet. Så havde jeg også, en linje, hvor der stod i gang med på en konference og holde et indlæg.
Det beholder jeg, for næste gang kunne jeg godt tænke, at stå der alene. Tak for ingenting. Men det, jeg synes bare, der er vigtigst for mig, det er, at jeg har ligesom min mor. Jeg har ikke lyst til at stoppe med at lære noget. Man skal stræbe efter at lære noget hele tiden. Hvis jeg går hen og stopper med at lære noget, så vil jeg pludselig føle mig gammel, når jeg bliver født. Det er også en af årsagen til at stoppe med det. Det er noget federe at lære noget hele tiden. Og så er vi tilbage ved slide nummer 2 igen. Ja. Måske skulle I overveje, måske skulle man sætte sig ned lige i 2 minutter og prøve at gå den der bucket list igennem på et tidspunkt og tænke over, hvad er det? Hvad stil er det, der er for mig? Hvad er det for nogle ting, jeg rigtig gerne vil lære af og lære om? Ja. Og det var vist det. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Nu vil jeg skrive, at hun skal sige det. Så skal vi bare løfte stolen ind til. Er der nogen af jer, der har gjort det nogle tanker selv? Har I prøvet alternative måder at lære på andet? Nu har jeg godt nok lyst. I kan være, at I skal tage sådan en gradvis lystænding. Men er der nogen af jer, der har prøvet nogle andre måder at lære på, end bare standard? Kurser. Prøvet noget spændende, som I har lyst til at dele. Jeg vil altid gerne prøve noget nyt. Ja, nogen af jer, der har hørt noget, I har tænkt at prøve det. Nu er det godt, det måske. Vi har snakket lidt af mere. Det er godt skønt. Ja, hvis ikke I har nogle spørgsmål, så lad os tage 5 minutter. Så har vi lige en hurtig afordning omkring, hvis vi ser fremad efter jer. Ja. Okay? Godt. 5 minutter klar.
At det er fra bankklassen, der blev spurgt, om vi havde overvejet at som mere workshop-baseret uddannelse i fremtiden. Er du forstået? Er lyden røget? Lyden er. Så mere workshop-baseret, fordi hun refererer til CATS, altså Certified Agile Test, der har en hel del af det, men mere af den samme slags. Og det må jeg indrømme, det tror jeg er en rigtig, rigtig god idé. Jeg tror på det her med, at vi i højere grad skal have den praktiske del ind, når vi kører. Vi er nødt til at have, vi snakker om det her i parken, vi er nødt til at have det der fundament af viden, en grundlæggende viden, før man ligesom kan hoppe ud i det. Men så tror jeg også, at det er vigtigt, at vi kigger på måder at lære på, hvor vi i meget højere grad gør det i praksis. Og det er også derfor, jeg synes, det er mega sjovt at undervise i kasse. Det er jo netop, fordi den er meget praktisk orienteret, så det kan jeg kun være enig med, ja, det tror jeg helt klart er vejen frem. Og så er vejen frem efter i dag. Der var jo lidt snak i starten også omkring det her med, at vi starter netværket, eller vi har genstartet netværket lidt, revitaliserer væk netværket. Det betyder, at vi har været ved allerede nu og lægge nogle datoer ind, men først og fremmest så lige en genopfriskning på, hvad formålet med netværket egentlig er. Og det er meget. Det skal ikke være sådan, at det hver gang kun er præsentationer, envejskommunikation. Det her det er jo, vi er tilbage til, læreren står over på tavlen og fortæller, og eleverne sidder nede på stolen. Som vi lige har sagt, det ikke er nogen god idé. Det er en høj grad af faglig forum. Vi skal have gang i noget erfaringsudveksling. Vi skal have gang i at dele den her viden, vi alle sammen sidder inde med, og være med til at flytte hinanden. Og måske også udfordre hinanden lidt. Og derfor så har vi været ved at prøve at smide nogle møder ind. Så allerede nu er de her datoer lagt ind i kalenderen for både december og for næste år, hvor der kommer fire møder mere. Og det allerførste møde, synes jeg jo er det allervigtigste, fordi det er der, vi ligesom sætter rammen. Det er jo ikke meningen, at jeg skal stå her og pludre hver gang. Som nævnt, så er jeg facilitator for netværket. Jeg skal hjælpe med at skaffe den viden til at skabe rammerne, som gør, at vi kan have nogle gode netværksmøder. Men dem, der skal skabe netværket, det er jo jer. Så det decembermøde, det bliver et halvårsmøde, hvor vi... Hvor ikke vi skal have lidt at spise, når vi kommer. Men bortset fra det, så igen, så har vi inviteret en gæstetaler. Og det er så i øvrigt, han hedder så ikke Morten, det virker så også, viser sig også igen, hvor suverænt dygtig jeg er til navnet. Han hedder Henrik. Det er hans præsentation for Eurostart omkring læring, og omkring hele det her med, at de har flyttet deres interne uddannelse fra at være stort set 100% bagprøvebaseret til meget højere grad at være faciliterende, altså grafisk facilitering. Og nu snakker jeg testuddannelse, deres interne uddannelse af deres forretningstester og deres tester generelt. Og jeg var selv inde og høre på Eurostar, jeg synes faktisk, det var rigtig god. Så derfor så kommer han ligesom og giver et indspark som et supplement til den her snak om læring, vi har haft i dag. Men så er det vigtigste for mødet ellers, at vi skal have sat rammerne og fundet ud af, hvad er det for noget, hvad er det, der brænder inde ved jer, som I rigtig, rigtig gerne vil lære om, vil diskutere, vil dele. Hvad er det for nogle emner, vi skal op? Vi skal simpelthen lave en bachelor. Vi skal lave en bachelor for, hvad er det for nogle emner, som vi gerne vil have op. Det kan også være, at I kommer med sammen. Jeg har simpelthen, vi er i gang med det her kæmpe automatiseringsprojekt. Det er sindssygt spændende, og jeg tror faktisk, at vi må til at virke. Må jeg ikke godt prøve at komme og fortælle, hvad det er for nogle tanker, vi har været ved? Så det er også en del af det, at vi også her kan finde ud af, jamen, hvis man har nogle idéer til, hvem er det, der ved noget om det her, at vi så også kan få det sat på plads. Men først og fremmest, en brainstorming over, hvad er det for nogle emner, som I gerne vil høre om. Det er jer, der skal sætte agendaen på det her netværk. Det er jer, der skal vælge, hvad det er for nogle emner, I gerne vil høre om.
så det bliver totalt standard, hvad hedder det, workshop-agtigt med dot-books. Vi skal have prioriteret dem, vi skal have det stemt for, hvem er det, hvad er det for nogle emner, der er vigtigst for jer. Jeg håber, at vi simpelthen bliver oversvømmet af alle mulige spændende emner, så vi er nødt til at stå i det her katastrofale situation, at vi må vælge og prioritere. Så det er det, vi skal til decembermødet. Og jeg håber, at rigtig mange af jer har lyst til at være med til at genskabe eller revitalisere, eller hvad vi nu skal kalde det, til management her i Dansk IT. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at tage turen for Aarhus og være med til at skabe de her arrangementer. Og jeg kan love jer, at fremadrettet, så er det ikke mig, der står op og plukker. Jeg tænder og slukker bare for lyset, når det kommer på. Er der nogen af jer, der har nogle spørgsmål i forhold til, måske også til praktiske, så er det mere udnyttet, at vi har eksperter på området til stede omkring det her, hvem der har kommentarer? Kan vi gå tilbage til den slide med, hvad formålet egentlig er? Så vi skal lidt spørgsmål, fordi nu er jeg lidt mere lavpraktisk, men altså automatiseret testing. For mig testing, det er en af de største ting, der er sket seneste tid, det er scripting og automatiseret. Den er kommet temmelig langt. Ja. Ser du noget bestemt tendenser i det her område? Så. Ja, i høj grad. Okay. Og det hænger så igen sammen med energi, at det hænger sammen med den energiske udvikling og DevOps og alle de her buzzwords, der dukker op, fordi at vi, hvor vi traditionelt har tænkt, at nu skal vi automatisere en regressionstest, en systemtest, og gerne helt op for brugerfladen, så ser vi meget mere den her, det der hedder shift left, altså at automatiseringsfokusen bliver, at vi i højere grad skal integrere automatiseringen af testen som en del af udviklingen gennem enten test-driven development, som vi har været her i 1000 år, men eller det, der hedder BDD, altså behavior-driven development. Ja, okay. Så nu du siger, at give min testing igen og igen og igen. Netop for at få maksimal værdi ud af det, at du netop kontinuerligt kan teste din software, frem for at du først begynder. Fran O'Hara, der, som jeg var til tutorial med i sidste, du sagde det rigtig godt, fordi at når du laver din regressionstest på bagkant, vi laver nogle manuelle testcases, så selvom jeg kører dem, og historien er done, så automatiserer vi dem. Så han siger, at vi skal lave one-step automation. Det vil sige, at vi skal ikke lave den manuelt først, og køre den manuelt først, men automatiseringen skal være en del af, at vi udvikler software. På starten af? Yes. Fordi så får du netop en god, solid automatisering, som så selvfølgelig skal refaktoreres, at du kommer fremad. Så du har, du kan lave continuous integration, og med tiden også continuous delivery. Så den skaber det der fundament. Ja. Altså jeg har set rigtig mange, som starter med at sige, jamen nu skal vi have vores release-regressionstest. Den der, vi bruger til allersidst, den automatiserer vi. Jamen så har du så værdien af den, de der sidste 4 dage inden releasen. Kunne det ikke have været dejligt, hvis vi havde haft den første halvår også? Og det er det shift, som jeg synes, der bliver mere og mere tydeligt. Q-comber og Gherkin-scenarier og BDD er noget af det, som rigtig er fremtiden. Der var nogen, der vendte til det. Så det er helt klart en trend, jeg ser. Okay. Ellers noget? Lyder det som noget, der kunne være interessant at være med til, måske? Nu er vi helt oppe på rummet. Jamen, så har jeg faktisk ikke mere, udover at den kommer på tavlen, eller kommer på hjemmesiden lige om lidt, den næste arrangement. Så I får det her spændende indlæg med Henrik. Og basis for at skabe rammerne for hele næste år. Det betyder vi det. Så vil jeg sige tak for forbavsende gode ord. For at komme lidt op på duberne. Jeg vil også sige tusind tak, fordi I kom, og I får også en mail, hvor de her praktiske ting til sidst er med, og der er links og så videre.
Og så vil jeg bede jer om, inden I går helt, og lige tage jeres telefoner frem, og så evaluere jer inde på dit.dk/Eva. Det er både for, at vi ligesom får lidt feedback om, hvad vi nu har gjort godt og dårligt. Og jeg vil sige, det er både for dem, der sidder i lokalet, og for jer, der med online, der kan gå ind ligesom og give jeres besøg med om, hvad I synes. Og når I så får en mail fra os, og det kan også alle, så kan I jo selvfølgelig bare tage fat i Signe eller mig, hvis der er nogle praktiske spørgsmål i forlængelse af i dag. Så vil jeg bare sige tusind tak både til jer og også til Gitte, og så glæder vi os til at fortsætte diskussionen, som næste gang, så sidder rundt om et bord. Måske faktisk en rundkreds, så skal vi nok på gang til. Mig og Norge og ikke sidde på gulvet. Ja, det lover jeg nu. Men tusind tak for nu. Det gør det, den så du desværre ikke. Jo.